Mona, du er opvokset i Gellerupparken, og du har for at finde dig selv og din frihed været igennem 4 forlovelser og 2 ægteskaber. Det har været en kæmpe udfordring, og jeg startede jo allerede som 16-årig med at blive forlovet første gang. Og grunden til, at så mange forlovelser og ægteskaber er, fordi at der er ikke noget, der hedder myndig i arabisk kultur. Man bor henne hos sin familie eller hos sin mand. Så der er ikke noget, der hedder et selvstændigt kvindeliv i arabisk kultur. Og det vil du gerne have? Og det vil jeg selvfølgelig gerne have. Jeg har følt mig rodløs i begge kulturer, men jeg har følt mig selvfølgelig fri i den danske kultur. Og jeg har kæmpet så mange år for at få opnå min frihed til at bestemme over mit eget liv. Mødte du meget modstand? Ja, selvfølgelig møder jeg meget modstand, men modstanden møder jeg jo først, når det er, at jeg vælger i det sidste ægteskab og siger, at nu har jeg ligesom prøvet det, og jeg har gjort alt, hvad jeg kunne for at tilfredsstille kulturen og familien, men det har ikke været min lykke. Hvordan fandt du modet og viljen til det? Jeg har brugt de seneste år på at fokusere på, hvor jeg gerne vil hen, hvilken følelse jeg gerne vil have, vende det om. Og face min frygt og face angsten for familiens reaktion. Er det derfor, du har skrevet en bog? Jeg har netop også valgt at fortælle min historie, netop for at inspirere og netop for at forklare, hvordan det kan lykkes at komme over på den anden side, lige meget hvilken baggrund du har, hvilken religion og hvor du er opvokset. Det har jeg også gjort, så skal vi ikke bytte bøger. Ja, det synes jeg helt sikkert, vi skulle. Jeg glæder mig rigtig meget til at læse det. Ja, også mig. Tak fordi du kom. Det er mig, der takker.